Her er Løg derude. I dag der har jeg fået lov til at lave en video om vores små kyllinger og om vores høns. Så I kan se, hvordan de bor og hvad de laver. Så til at starte med her, der har vi kyllingerne. Og de er herom. Ja, det er vores kyllinger, de render rundt og laver, og ja, og de bor lige her ved siden af i vores indhegning, vi har lavet til dem. Og den sorte balje, den bruger de til at sove i. Der er et hul om på den anden side. Men lige nu der bruger de det egentlig mest til springbræt, så de kan springe ud over indhegningen og løbe rundt herud. Ja, det er det vores kyllinger, de laver. Men vores høns, de er lige herovre bagved. De render også bare rundt og hakker i jorden. Ned efter små dyr og sandbader. Derovre under birket. Nej, jo, nej, hvad? Nej, under træet. Ja. Ja. Og de høns, der er ringmærket, det ved jeg ikke, om I kan se. Det er der nogle af dem, der er. De er fra... Dem har vi faktisk lige fået næsten. Altså gamle, tror jeg fik dem i forgårs. Og så dem, der ikke er ringmærket, det er nogle af vores egne høns, vi har fået. Og de sidder herinde under buskene og sidder i skygge. Ja. Og det er vist egentlig det, de laver om dagen. Og så herinde. Der bor de. Jeg sover. Og lægger æg. Drikker vand. Og spiser foder. Der er de mest om natten. Og ellers så går de rundt herude. Og hygger sig.
zebra, der står lige foran os. Det vist var sejlen. Ja, det var sejlen. Eller, det er de alle sammen, men de er ikke ringmærket. Det er dem. Og så de tre, der går rundt om bag dem, det er dem, vi har fået i forgårs. Så det er vores søns, de render rundt og laver, så ja, I må have det godt derude, til vi ses en gang til. Det gør vi nok. Jeg skal nok lave nogle flere videoer på et eller andet tidspunkt. Ja, hej og have det godt.